Godmorgen. Godmorgen. Velkommen til Ubud. I dag der skal vi noget meget spændende. Vi skal på ATV og raftingtur. Vi får lige smoothie bowls her til morgen, Maja Karo. Mums. Nu er vi på vej ned for at skulle ud og river raft. Man skal lige hike lidt ned, så man kommer ned til floden. Men vi er all ready. Vi har en rigtig sød guide, der hedder Oka. Han er lidt nuttet. Så er vi på vandet. Tak til det. Ja, tak. Det er virkelig pænt. Nej, virkelig flot. Ligger du godt dernede? Var det en god oplevelse? Meget. Eller lukker jeg lige snodet. Jeg kan ikke. Fuck, han er troll. Han mobber. Fuck, det er så sjovt. Hvem var det? Jeg er tilfreds. Jeg troede, der var meget mere stejl. Jeg troede også, det ville være meget vildere. Hvad synes du? Meget bedre, end jeg havde troet. Nu er vi kommet op og får mad. Er vi glade? Det er dejligt med noget mad. Done. Nu skal vi ud på ATV-tur. Nu snakker de om, at jeg filmer. Hvad er det her for nogle outfits, vi har også? Og gummirøjser. Ja, jeg skulle til at sige, husk gummirøjseren. Er det her gummirøjserne til festival? Ej, er det det? Altså, det er festival. Ej, det er seriøst festival. Skal vi så bare køre efter ham, eller hvad? Okay, spændende. Ej, det er jo nøjeren det her. Jeg er bange for at køre bag svære. Ej. Lige der. Så pausetid. Vi er blevet lidt beskidte. Mest mig så. Der var lige en enkelt gang, hvor jeg var nødt til sådan nærmest at sætte foden i, for vi kom. Jo, jeg kiggede. Det var sådan de bytterne. Vi skulle måske også lige derovre og have taget nogle billeder. Der sidder, og så der står ved siden. Ja. Jeg tror, det er det her, der defineres som et bumpy ride. Men du kører godt, Div! Er du klar igen? Okay, fucking Lena. You not change your clothes first? No. No? Okay, it's good. If him call you double again, just slap. Nå, fucking cute. Svend, du ser så ukomfortabel ud. Du ser ukomfortabel ud også. Ja, det er min tungelæver. Ej, fuck, jeg vil også ind og koncentrere dig sygt. Fuck, det er sjovt. Virkelig dårlige billeder. Yes, repeat. Just punch him if you want. I'm so sorry for that. Thank you. Nice day. You too. Over there. Vi har fået mad med hjem. Ej, æg og nudler. Løjse her, man kommer ind. Nå, det første vi kommer ind til her i vores villa, det er vores stue.
Vi har spisebord, har vi et lille hyggeligt køkken herovre. Der har vi lige vores ene toilet, til når vi er heroppe i vores hovedafdeling. Fancy, hva? Let's get going. Så går man ud af den der her, og så kommer vi ud til nok det pæneste ved villaen. Her der har vi lounge area, og vi har pool. Og så over langs siden her, der har vi vores 4 værelser. Første værelse, det er lidt underligt. For der er en sådan twin bed. Der er ikke nogen, der sover herinde. Badeværelserne, de ligner hinanden på alle. Det er sådan her. Jeg har lidt div som kameramand. Virkelig luksus. Dejligt stort bad. Så går vi videre herned. Pisse lækkert. Især når jeg ligger her. En dejlig, god infinity pool. Ja tak, den er varm. Så kan vi lige vise, hvordan de andre værelser ser ud. Det er mit værelse, hvor jeg sover. Badeværelset er det samme. Kan I lige se noget sejt? Vi har nogle meget fede toiletbadeværelsevinduer, som kan gøre sådan her. Ja. Det næste værelse, vi kommer til, det er så Karos værelse. Eller Karo og mit værelse, jeg ved det ikke helt. Det her, jeg har alle mine ting inden også. Så har vi det sidste værelse hernede. Man kan virkelig høre chikader. Så har vi også 2 søde tøser inde, der ligger i sengen, og det er en lidt fancier seng. Det her badeværelse er ikke det samme. Her har vi nemlig et godt badkar. Nå jo, og endnu en detalje ved det her værelse er udsigten, der er her. Til en terrasse, hvor man kan lave lidt yoga eller træning, hvis man vil. Kan jeg lige prøve at gå herud? Det her, det er så der, hvor vores infinity pool slutter. Det er lidt cute her. Herover der har vi så vores tanningsområde. Og så herover der har vi også et lille cute udendørsbad. Det var det for vores house-tour. Det er morgenmaden, den står på i dag for mig. I dag der skal vi ud og zipline. Inden vi skal videre. Vi skal videre fra den her villa i dag. Det er så ærgerligt. Men vi skal også til en anden fed villa. Now we're checking out. And they forgot my backpack. Skal vi sidde eller hvad? Strong woman. Strong woman. Hej. Det lugter ved at svømme derhjemme. Nu er vi klar. Kæft, en lækker snack. Hvad skal vi til hjelm? Det er da så god. Vi ligner lidt nogle minearbejdere. Ja, det var noget i den fucking mine. Er det bare en skovle? Jeg er fuldstændig købt. How was it? It was fun. Thanks. Very pretty out here. Same like you. Oh, thank you. So sweet. Men jeg føler sådan, jeg snor sygt rundt. Ja. Bye bye. Jeg tænkte lige, at vi ville lige lave en house-tour og slutte vores balevideo af med. Når man lige kommer ind, så kommer man ind til det her, vores poolområde, og udendørs, så kommer man ind til tøsernes værelse, hvor Div, hun er i gang med at lukke hendes kuffert. Og så har de et badeværelse herude. Vores sviger gør sig klar. Og så kan man gå herover, hvor vi har hovedområdet, hvor vi har Karo, der står. Så har vi en lille stue her. Og så herhenne, der har vi så meget Karos værelse. Vores seng. Og så har vi vores badeværelse. Mega fede bruser her. Der er dobbeltbrus. Hvem har ikke lyst til det? Det var egentlig vores villa her. Så siger vi sgu farvel til tøserne. Bye bye.